Hver familie har en anderledes hverdag, men alle har en rytme, hvor man kan sige, det her det er en typisk dag hos os. Hvordan ser din familiehverdag ud? Hej og hjertelig velkommen til vores podcast. Dejligt, at du er med i dag. Jeg hedder Mikkel. Hej også fra mig. Jeg hedder Sofie. I dag taler vi om noget meget dagligdags, men også vigtigt. Familiehverdagen. Ordet familie lyder ofte stort, men det består af mange små øjeblikke. Morgen, mad, råd, men også nærhed og rutine. Det vil vi tale om i dag. Ja, næsten alle kender de situationer, uanset om man bor med børn, partner, forældre eller i et bofællesskab. Hverdagen derhjemme binder mange sammen. Desuden er det situationer, hvor sprog kommer helt naturligt. Man taler om tid, mad, planer, følelser. Helt normalt. Og netop derfor er familiehverdagen et godt emne til at høre og forstå dansk. Ordene er velkendte, og scenerne er lette at forestille sig. Lad os starte med morgenen. Morgenen siger ofte meget om dagen. Ja, hos os starter morgenen sjældent stille. Min datter er mit vækkeur. Nogle gange råber hun, nogle gange synger hun. Det er kaotisk, men også meget levende. Det lyder energisk. Hos mig er det roligere. Min alarm ringer, og jeg skal lige lande. 2 minutter under dynen, så op. Det beundrer jeg. Jeg takker som regel lidt længere tid, men så kommer kaffen, og alt bliver bedre. Jeg tager te. Grøn te helt stille. Jeg drikker den ved vinduet og kigger kort ud. Det er mit øjeblik. Sådanne små ritualer hjælper. Derefter begynder mylderet, lave morgenmad, fylde madkasser, se hvem der skal afsted hvornår. Præcis. I hverdagen går alt hurtigere. I weekenden er det mere afslappet. Så er der mere tid til fælles morgenmad. Vi sidder så tit kort sammen. 5 minutter, ikke mere. Men den tid føles værdifuld, før alle går hver til sit. Det kender jeg. Disse korte, stille øjeblikke giver energi til dagen. Bagefter organiserer vi ofte. Hvem kører hvem? Hvem køber ind? Hvem husker skraldet? Familie betyder også planlægning. Ja. Mange roller mødes. Forældre, børn, partner. Nogle gange også bofæller. Alle har opgaver. Og nogle gange går alt godt, andre gange ikke. Så griner man, og nogle gange ruller man med øjnene. Det hører med. Netop det gør hverdagen ægte. Ikke perfekt, men levende. Jeg synes, netop de små scener skaber familien. Ikke de store begivenheder, men det daglige samvær. Og netop om det vil vi tale videre i dag. Om mad, aftener, små konflikter og gode vaner. Morgenen var kun begyndelsen. Lad os så gå videre og sætte dagen sammen. Nu er vi i den sene formiddag. Det er en spændende tid i familiehverdagen for mig. Morgenen er forbi, men dagen har meget endnu. Netop nu ser jeg, hvor mange ting kører samtidigt. Job, husarbejde, tanker. På dette tidspunkt er struktur ekstra vigtig. Ja, det passer. Hos os er formiddagen et øjeblik til at sortere. Jeg sætter mig kort, kigger på min liste og trækker vejret dybt. Ikke alt er familie, ikke alt er arbejde. Ofte er det en blanding af begge dele. Mens jeg tænker på aftaler, venter vasketøjet og telefonen ringer. Her afgøres det tit, om dagen bliver rolig eller hektisk. Det kender jeg godt. På kontoret eller i hjemmearbejdet planlægger jeg opgaver, svarer mails og taler om projekter. Så ringer telefonen pludseligt fra lejligheden. Opvaskemaskinen larmer, noget virker ikke. Så må jeg tænke om at lave en ny plan. Disse øjeblikke viser vi, hvor vigtig fleksibilitet er. Fleksibilitet er virkelig et nøgleord. Derfor hjælper en enkel ugeplan os derhjemme. Den hænger på køleskabet og viser, hvem der gør hvad. Ingen pres,
kun overblik. For børnene er det også spændende. De læser opgaverne, taler om dem og lærer samtidig nye ord. Sprog hører bare til hverdag. Det synes jeg, det er meget fint. I vores kollektiv er det næsten det samme. Vi har godt nok en app, men samtalen er vigtigst. Hvis man ikke taler sammen, opstår der kaos. Taler man, kommer der løsninger. Og nogle gange også grin. Ja, grin hører helt sikkert med. I sidste uge havde vi en diskussion om små opgaver. Til sidst grinede vi alle, og stemningen blev straks lettere. Det mærker børnene også. De lærer, at man kan tale, selvom alt ikke er perfekt. Musik hjælper mig i sådanne øjeblikke. Når jeg laver husarbejde, tænder jeg musik. Så føles rengøringen næsten som en pause. Bevægelse, rytme og arbejdet er pludselig hurtigere færdigt. Hos os bliver det tit en lille familieaktion. Børnene danser, vi rydder op, så lærer de, at opgaver også kan være sjove, og de hører samtidig danske ord og sætninger. Præcis. Sprog findes ikke kun i bøger. Det lever i disse øjeblikke. Når vi planlægger, griner og gør ting sammen. Alligevel findes der dage med pres. Man vil gøre alt rigtigt. Men jeg lærer at være mere rolig. Perfektion i hverdagen er ikke realistisk. Det vigtige er at planlægge fair og give sig selv pauser. Det ser jeg helt på samme måde. Alt behøver ikke blive færdigt i dag. Et skridt ad gangen er nok. Når jeg samler denne del af dagen, ser jeg 3 ting, der hjælper. Tale, planlægge og beholde humoren. Og små rutiner, som giver støtte uden at stramme. Så forbliver familiehverdagen levende og til at forstå. Nu kommer vi til en meget livlig del af familiehverdagen. Kommunikationen. For mig er det område, hvor alt kan ske på en dag. Tale, lytte, misforstå, grine, nogle gange skændes og blive god igen. Ofte begynder det allerede ved frokostbordet. Ja, det kender jeg godt. Ved bordet mødes mange behov. En vil fortælle, den næste vil spise i fred, en tredje leder efter noget. Stemmer krydser hinanden, og pludselig er der meget bevægelse i rummet. Det er ikke altid let, men det hører med. Hos os sker der ofte flere ting på samme tid. En fortæller ivrigt om skolen, en anden spørger efter saltet, og pludselig mærker man, at stemningen vender. Så er det vigtigt at holde en lille pause. Præcis. I sådanne øjeblikke hjælper bevidst vejrtrækning mig. En gang dybt ind, pust ud. Derefter gentager jeg roligt, hvad jeg vil sige eller spørge om. Det ændrer ofte allerede situationen. Det er en god metode. Hos os ser man nogle gange på kroppen, at noget ikke er okay. En sidder stille med korslagte arme. Så ved jeg, nu handler det ikke om småting. Jeg spørger så bevidst og roligt. Hvad irriterer dig lige nu? Åbne spørgsmål er meget vigtige. De viser, at man lytter og gerne vil forstå, reagerer ikke med det samme, men giv plads først. Humor hjælper mig også meget. Når spændingen stiger, prøver jeg nogle gange at bryde den legende. Et lille ordspil, en overdreven rolle, en fjollet sætning. Og ofte er det nok til at få alle til at smile. Humor virker overraskende stærkt. Hos os hjælper den især med børn. En gang ville min søn slet ikke spise grøntsager. Jeg tegnede et lille ansigt på tallerkenen med sovsen. Stemningen ændrede sig med det samme. Han måtte grine og tog i det mindste en bid. Det er kreativt. Og det viser, at kommunikation ikke kun er ord. Mimik, gestik, tonefald, alt tæller. Alligevel findes der øjeblikke, hvor humor ikke er nok. Så er en pause vigtig. Alle går kort hver for sig til et andet rum eller sted. Afstand hjælper med at sortere tankerne. Det ser jeg også sådan. Efter en pause kan man tale mere klart. En enkelt sætning hjælper mig. Jeg kan se, du er vred lige nu. Lad os tale om det senere.
Den sætning anerkender følelsen uden at presse. Det er meget værdifuldt at nævne følelser uden at bedømme dem. Det giver tryghed. Og så er der de typiske små uheld i familielivet. Små fejl, som er stressende lige nu, men senere bliver til historier. Ja. En gang tog min mand den forkerte skoletaske med hjem. Først da vi åbnede madkassen, opdagede vi det. Børnene grinede så meget, at de næsten ikke kunne tale. Sådanne øjeblikke bliver. Hos mig var det et madforsøg. Jeg satte ris over, glemte vandet, gryden røg, og brandalarmen gik i gang. Siden har de ris haft sit eget navn hos os. Præcis det mener jeg. Fejl sker. Hvis vi kan grine af dem, mister de deres tyngde. Kommunikation i familiehverdagen betyder for mig stille spørgsmål i stedet for at bebrejde, give pauser og beholde humoren. Og acceptere, at ikke hver dag er rolig. Det vigtige er, hvordan vi behandler hinanden. Så bliver familien i samtale, selvom det nogle gange bumler. Og netop det gør den levende og stærk. Vi har lige talt meget om grin og livlige øjeblikke. Nu vil jeg bevidst sænke tempoet. Det handler om ro. Om de stille stunder i familiehverdagen, som man ofte overser, selvom de giver meget energi. Ja, de øjeblikke er hverken høje eller spektakulære. Men de er vigtige. Hos os opstår de nogle gange helt af sig selv. Vi sidder alle i stuen, men hver laver noget andet. Min mand læser avis, børnene tegner eller bygger, og jeg sidder og broderer et lille mønster. Ingen siger noget. Man hører kun papir, blyanter, åndedrag. Den stilhed føles varm. Det lyder meget fredeligt. Hos mig opstår sådanne stunder ofte om eftermiddagen, når lyset bliver blødere og falder ind gennem vinduet. Så sætter jeg mig i lænestolen, laver en urtete og kigger bare ud. Ingen mobil, ingen musik. Kun udsigten og tanker, der bliver langsomme. Præcis det mener jeg. Mange tror, at familie altid er larmende, men stille nærhed er lige så stærk. Man behøver ikke tale for at være forbundet. Jeg husker et øjeblik, hvor min datter lænede sig længe mod mit ben. Vi sagde ikke et ord. Senere sagde hun blot, det var dejligt. Der forstod jeg, at stilhed kan skabe nærhed. Det rører mig. Børn mærker ro meget direkte. Måske endda stærkere end voksne. Derfor prøver jeg også bevidst at beskytte sådanne pauser. Nogle gange lægger jeg en seddel på køkkenbordet. Steel zone, tak. Det er ikke et forbud, men en invitation. Det er en smuk idé. Hos os findes et lille ritual. Vi har en klangskål. Når jeg slår den blidt ved alle, nu bliver her stille. Lyden er blød, næsten magisk. Børnene elsker det. Det kan jeg lide. Stilhed behøver nogle gange et tegn. Ikke strengt, men venligt. Lys kan også hjælpe. Mindre lys, færre stemmer. Ja, og i stilheden sker der noget indeni. Tanker dukker op, minder, nogle gange også bekymringer. Så prøver jeg ikke at holde fast i noget. Jeg trækker vejret og lader tankerne glide videre. Hvis noget er vigtigt, så skriver jeg det ned senere. Det gør jeg på samme måde. En lille notesbog hjælper mig med at tømme hovedet. Bagefter føles alting klarere. Jeg synes også, stilhed hjælper i konflikter. Når stemningen er spændt, giver et kort stille øjeblik ofte mere end mange ord. Helt sikkert. En tur til vinduet, frisk luft, et par åndedrag. Derefter taler man anderledes. Især om aftenen elsker jeg denne ro. Om sommeren sidder jeg tit i haven. Børnene sover, luften er varm, græshopper synger. Jeg vander blomster og lytter til vandet. I de minutter føler jeg taknemmelighed. Hos mig var det lige så sidste vinter. Tung sne faldt. Vi stod ved vinduet, ingen sagde noget. Alt var dæmpet. De 10 minutter ændrede hele dagen. Stilhed er som en lille ferie midt i hverdagen. Ja,
Og den er mulig overalt, hvis man giver den plads. Nu er vi nået til aftenen, min yndlingstid på dagen. Min også. Dagen falder langsomt til ro, og vi sammen med den. Hvordan begynder jeres aftenritual? 5:30 råber jeg. Aftensmad! Så kommer alle frem fra deres hjørner. Har I en fast madplan? Mandag suppe, tirsdag pasta, onsdag rester, torsdag pandekager, fredag pizza. Så ved alle det. Det sparer diskussioner. Hos os laver den mad, der først er hjemme. Modigt koncept. Hvad hvis ingen har lyst? Så bliver det brød med ost. Nemt, hurtigt, lækkert. Intet imod ostemad. Børnene elsker det også. Under maden spørger vi 3 runder. Hvad var godt i dag? Hvad var svært? Hvad lærte vi? Fin struktur. Alle får taletid. Ja, selv den stille bofælle får sin scene. Hos os taler børnene først, derefter vi forældre. Så lytter de bedre til hinanden. Efter maden kommer I sikkert til oprydning. Rigtigt. En tager tallerkener, en anden tørrer bord. Den tredje starter opvaskemaskinen. Teamarbejde fjerner kaos hurtigere. Præcis. Hvad gør I efter opvasken? Vi dæmper lyset og tænder et lys. Det signalerer, nu bliver det roligt. Stearinlys ændrer stemningen med det samme. Så spiller vi nogle gange et kortspil. Højst 20 minutter. Hvilke kort? Uno eller et hurtigt kvartet. Let, sjovt, uden mange regler. Vi læser ofte sammen. En læser højt, de andre lytter. Hvilken bog lige nu? En børnekrimi. Hver side slutter spændende, perfekt til oplæsning. Vores lyttere kan prøve det samme. Oplæsning øver sprog og skaber nærhed. Sandt. Efter læsning putter vi børnene. Tandbørstning, pyjamas, endnu et kys. Og så? Sofatid? Ja, min mand og jeg sætter os med te i sofaen. Nogle gange taler vi, nogle gange er vi stille i vores rosky. Jeg går tit en tur, 10 minutter rundt om blokken. Den friske luft klarer hovedet. God afslutning. Har du musik i ørerne? Nej, jeg hører byen mere stille. Dæk mod asfalt, fjerne stemmer. Næsten som et lydbillede af virkeligt liv. Præcis. Hjemme igen skriver jeg 3 ting ned, jeg er taknemmelig for. En taknemmelighedsdagbog? Det anbefaler jeg ofte venner. Den lukker dagen positivt. Selv på hårde dage finder jeg små lys. Mikkel, findes der aftener, der ikke lykkes? Selvfølgelig. Nogle gange kommer en mail med stress, eller nogen skændtes sent. Hvad gør du så? Jeg sætter en timer. 10 minutter til at være sur, så bevidst slukke. Lyder simpelt, men virker. Godt trick. Vi har en reset-knap på køleskabet, en rød magnet. Skubber nogen den op, betyder det ny start, skift emne. Elsker det. Visuelle signaler virker stærkt, især for børn. Vores datter bruger den tit, når lektier går galt. Så lærer alle, at fejl er ok, og ny begyndelse mulig. Netop. Efter sådan et reset, trækker vi vejret 3 gange dybt og går videre. Endnu et ritual. Ingen mobil i soveværelset. I stedet en analog alarm. Ja, blåt lys forbudt. Jeg læser så 2 sider i en digtsamling. Digte før søvn beroliger tankerne. Nogle gange skriver jeg også selv små linjer, ikke perfekte, men ærlige. Måske hører vi en dag et Sofie-digt her. Hvem ved? I dag forbliver det privat. Fair. Vores lyttere kan også blive kreative. Male, skrive, stille musik. Eller bare gennemgå dagen i hovedet og give slip. Giv slip er nøgleordet for aftenen. Mikkel, jeg mærker lige nu, at selv vores stemmer bliver lavere. Ja, aftenen trækker os ned i afslapning. Måske sidder nogle lyttere allerede i sengen, lyset næsten slukket. Så ønsker vi dem nu søde drømme, men bliver lidt endnu.
Præcis. Et sidste blik på dagen. Vi har arbejdet, grinet, skændtes, åndet, lært, og nu hviler vi. En fuld cirkel. Familie betyder både bevægelse og støtte. En smuk tanke. Takke. Med den går jeg stille mod slutningen af vores afsnit. Ikke helt endnu. Vi skal snart have din opsummering. Rigtigt, men den sætning var allerede en god overgang. Mikkel, jeg synes din tanke om cirklen er meget fin. Det runder alt godt af, ikke? Ja, det passer. Skal jeg kort samle, hvad vi talte om i dag? Gerne give vores lyttere en rolig opsummering. Okay, her kommer min opsummering. Vi fulgte en familiesdag. Først morgen. Vi talte om vækkeure, kaffe, te og små planer. Små ritualer som fælles morgenmad gav struktur. Derefter formiddag og opgaver. Vi nævnte ugeplaner, apps og humor ved rengøring. Kommunikation, fair fordeling og fleksible pauser var vigtige. Så kom kapitlet om samtaler, konflikter og grin. Vi gav tips, stille spørgsmål, trække vejret, bruge humor, tage en pause. Eksempler med høretelefoner, fjernbetjening og ris uden vand viste, at fejl bliver til historier. I fjerde del lyttede vi til stilheden. Vi beskrev stille eftermiddage, klangskåle, notesbøger og digitale pauser. Denne ro giver energi og plads til tanker. Til sidst nåede vi aftenen. Vi fortalte om faste madplaner, stearinlys, korte spil, gåture og taknemmelighedsdagbog. En rød magnet som reset mindede os om, at en ny start altid er mulig. Hele dagen havde en rød tråd. Familie betyder bevægelse og støtte. Små ritualer, ærlige ord, humor og bevidst stilhed skaber et varmt hjem. Tak, Mikkel. Det var tydeligt og nemt at forstå. Jeg tror, lytterne har et klart billede nu. Det håber jeg. Jeg nød virkelig at tale med dig. Jeg også. Dejligt at høre din optimistiske bofældevinkel. Jeg lærte meget af din erfaring som god lytter og mor. Jeg vil virkelig prøve din klangskål. Gør det. Måske skriver nogle lyttere og fortæller, hvilke rotegn de bruger hjemme. Det vil jeg finde spændende. Skriv gerne ind, hvad der hjælper jer mest, eller hvad I vil ændre. Vi glæder os til hver besked. Nu er det tid til at ønske lytterne god nat eller god dag, afhængigt af, hvornår de lytter. Rigtigt. Så, kære venner, tak fordi I var med. Tag i dag et lille øjebliks ro, måske lige efter denne episode. Eller grin højt over en minifejl. Begge dele gør godt. Vi siger farvel for i dag. Jeg siger, bliv nysgerrig, bliv venlig og på genhør næste gang. Også et stort tak fra mig. Det var virkelig hyggeligt at snakke med Mikkel om hverdagen. Vi håber, I lyttede afslappet og lærte nogle nye ord. Lyt os gerne med næste gang. Pas på jer selv og have en god dag eller en rolig nat. Hej hej og på gensyn. Hej hej.